Hej søde venner. Jeg har jo indkaldt til det her personalemøde, fordi at det ved mig lidt bevidst, at Victor har det svært ved at indgå i de sociale sammenhæng her. Så jeg vil gerne høre fra jer, hvordan hans dagligdag ikke hænger sammen her i børnehaven. Okay. Jamen, det jeg har set i hvert fald, det er, at han ikke rigtig leger med nogen. Han har ikke så mange venner. Og det gør jo selvfølgelig, at det er rigtig svært for ham at faktisk få noget, lave nogen andre. Men jeg har til gengæld set, at han snakker rigtig, rigtig godt med Bitten. Han hører i hvert fald efter, hvad hun siger. Og hele tiden faktisk, når hun kommer forbi, så hopper han op til hende. Det er helt rigtigt. Jamen, altså hvad, hvis det slet ikke er Victor, der er problemet? Jeg synes, vi skal prøve at kigge ind af og se, om vi kan gøre noget anderledes. Om det måske er os, der trækker vores normer ned over hovedet på Victor. Ja, man kan sige måske, at vi har været lidt for gode til at stigmatisere Victor helt fra starten af, hvor han kom ind. Altså, jeg tænker bare, at vi måske har talt for meget ned til ham, og både over for os pædagoger som personale, men altså også over for børnene. Ja, man skal nogle gange passe lidt på, hvis nu garderobesnakke. De hører meget, de små børn. Ja, det gør det. Ej, nu kan det altså også godt være svært for ham, hvis han skal indgå i forskellige relationer og fællesskaber. Men samtidig så er det jo også svært for os som pædagoger. Altså, vi, der er ikke meget, der virker på ham. Det er der ikke. Men tror I, I kan komme frem til nogle handlemuligheder? Fordi vi skal snart holde et trivselssamtale med forældrene. Så vil det være rart at komme med nogle muligheder til dem. Så vi ligesom havde noget at sige, og hvis vi skal have dem til at samarbejde med os om Victor. Ja, det er specielt vigtigt med forældresamarbejde. De skal altså på banen. Ja, 100%. Ja, vi er nødt til at gøre fælles front her, ellers så kommer vi ingen vegne. Vi har stadig heller ikke fundet ud af, hvordan han er i hjemmet. Nej, det er rigtigt. Nu har han altså også været her i 3 måneder, nu er det altså også på tide. Ja. Okay, men vi lægger hovederne i blod, og så finder vi frem til noget. Ja, det lyder godt. Tak. Tak.